Snoet vandfaldsfletning. Du skal bruge en børste og 2 små elastikker. Start med at redde dit hår godt igennem. Tag en kraftig lok hår fra den ene side af hovedet, sæt ved ansigtet. Del hårlokken op i 2 lige store dele og hold den vandret. Kryds den nederste hårlok over den øverste, så de bytter plads. Tag nu en lille lok hår fra hovedbunden oppe ved skilningen og lad den falde igennem de 2 andre hårlokke. Kryds nu den nederste over igen, så den hårlok du lige har placeret imellem bliver låst mellem de 2 andre hårlokke. Fortsæt så på samme måde indtil du når midten bag på dit hoved. Tag en lille hårelastik og bind den rundt om fletningen. Og du gør lige sådan på den anden side. Når du når slutningen, tager du en elastik og binder den rundt om de 2 fletninger. Og nu skal du bare sætte den anden elastik ud. Tip. Riv lidt ned i hårlokkerne, hvor de faldt igennem.